hvorfor er det en god idé, at Danmark fortsat er medlem af EU? Det er det, fordi at Danmark kan ikke gøre det alene. EU det betyder fred, stabilitet, sikkerhed, det betyder også, at vi har adgang til et meget stort marked. Vi kan komme af med vores varer. Vi har en betalingsbalance med et overskud på langt over 100 milliarder. Og så betyder det også, at vi bliver hørt ude i den store verden. I dag er verden global. Lille Danmark kan ikke noget alene. Det betyder meget i de store forer i G20, i FN, i samhandlen med de kommende store lande som Kina, Indien. Så alt lige, så er det en stor fordel, at Danmark er medlem i EU. Hvad vil der egentlig ske, hvis Danmark melder sig ud af EU? Hvis vi melder os ud af EU, så får vi jo norske tilstanden. Der står nøjagtigt de samme varer på hylderne i Norge, som vi har i København. Så skal vi til at betale for at få adgang til det indre marked. Så skal vi til at føre en politik, hvor vi tilpasser os de beslutninger, man træffer i EU. Og de ulemper, der er, jamen det er selvfølgelig svært, når 28 medlemslande skal til at enes om noget lovgivning, som så også gælder for os. Og det er klart, en gang imellem, så vil vi gerne gøre det anderledes. Men det er nu engang betingelsen, når man har et stort fællesskab, og man er afhængig af hinanden. Så alt andet lige igen mange store fordele ved et dansk eu medlemskab er det godt eller dårligt, at Danmark ikke er medlem af euroen, og hvorfor? Lige nu er det måske ikke så smart at være med i euroen på grund af den krise, den har befundet sig i. Men det er jo lidt underlig konstruktion, at Danmark har tilsluttet sig fase 2, og Danmark fører nøjagtig samme politik som de lande, der er med i euroen. Og det betyder jo, at vi sidder altså ikke med ved bordet. Så for mig at se, så bør vi naturligvis være med i euroen, prøve på at påvirke den, sådan, så man ikke kun kigger på inflation, men så man også kigger på beskæftigelsen. Altså, den amerikanske centralbank fører en meget mere progressiv politik med hensyn til at fremme beskæftigelsen, end den europæiske centralbank gør. Så vi skal der ind og påvirke. Så ja, Danmark skal på et tidspunkt blive medlem af Ørunden. Hvad er EU's vigtigste opgave eller opgaver for tiden? Hvilke udfordringer er de største? Det største problem, det er jo, at systemet overfor Europas befolkning bliver mere og mere usynligt. Folk ved ikke rigtigt, hvad der foregår. Så vi skal simpelthen have gjort det europæiske projekt. Vi skal have lovgiveren til at se, at man er der for Europas skyld, for den europæiske befolknings skyld. Det er den største udfordring. I år, der har vi borgernes år. Det mærker man ikke meget til. Man må sige, at politikere, også fra regeringen, oppositionen, er jo gået i flyverskjul omkring ikke at vi diskuterer EU. Den anden er selvfølgelig at få gang i økonomien. Men vi har jo ført en nedskæringspolitik. Vi skal jo til at så have en ekspansiv finanspolitik, så vi kan sætte noget i gang. Og den tredje ting, det er selvfølgelig den store arbejdsløshed. Den store arbejdsløshed betyder jo også, at folk de taber troen på projektet, og man begynder at se, hvordan at højere radikale bevægelser kommer frem, fremmedfinske bevægelser slår igennem, og det er et kæmpe problem for Europa. Så vi skal simpelthen have sat økonomien på ret kurs igen. Hvorfor bliver der ikke gjort noget på europæisk plan for at afskaffe ungdomsarbejdsløsheden? Det er en meget, meget farlig kurs. Vi risikerer at tabe flere generationer af de unge på vores EU-projekt. Og derfor så er det igen med at få sat gang i økonomien at prioritere det, føre en ekspansiv politik, sådan så vi får skabt arbejdspladser til de unge, praktikpladser, uddannelsespladser. Sidste år vedtog EU-parlamentet en øh, lov om, at man skulle øh, sikre unge øh, garantien for at kunne komme i beskæftigelse. Der er ikke sket ret meget, og det er jo fordi, at man sparer, og man skærer ned. Og det er et meget, meget alvorligt problem for Europas fremtid, hvis ikke, at vi får sat meget mere fokus på ungdomsarbejdsløsheden. Vi spilder så mange ressourcer, og det er både unge, der ikke kan få en praktikplads, og det er også unge, der er færdige med deres studier, som må gå ledige i mange, mange år, og vi ser den her flugt fra Europa. Der er så nogle forslag fremme om, at man kunne lave en slags Erasmus+, Plus, sådan så, at man kunne også på tværs af grænserne få beskæftigelse i Europa. Men selvfølgelig er det først og fremmest en national løsning i de enkelte lande. Og der burde vi også have et meget større fællesskab, trække på hinandens ressourcer. Vi burde selvfølgelig hjælpe landene i syd med at få sat gang i nogle massive investeringer, som skaber beskæftigelse også til de unge. Hvad kan der gøres fra EU's side for at få gang i væksten igen i Europa? investeringer, investeringer. Vi har den europæiske investeringsbank. Vi har nogle store infrastrukturprojekter, som skal sættes på skinner. Femernforbindelsen kunne være en af dem. Vi skal til at have et fælles europæisk energinet. Det kan ikke nytte noget, vi er afhængige af olie fra Mellemøsten og gas fra Rusland. Vi skal til at opbygge alle de her ting, sådan, så det Europa også kan klare sig selv og være med, med det selvforsynende i fremtiden. Så der ligger en masse, masse store projekter og venter. Men så længe, at man sparer, så længe, at man skærer ned, så længe, at Europa ikke kan finde fodfæste for at få sat gang i det her, så er det svært. Og det er jo derfor, det er så vigtigt med Europaparlamentsvalg, og hvem der sidder i kommissionen, også i de enkelte landes regeringer. Det er jo der, man træffer beslutningerne, og vi, vi er nødt til at have vendt kursen i EU, så vi igen sætter fokus på arbejdspladser til alle. Er det ikke et problem, at der er så forskellige lønninger i medlemslandene? Hvad kan EU gøre ved det? Jo, selvfølgelig er det det. Og derfor må der jo en slags konvergenspolitik til, sådan så at man får udlignet de her store forskelle. Og det er klart, at det er meget svært at have en fælles lovgivning, når vi egentlig er så forskellige. Så på den ene side, så skal vi have gjort noget centralt fra europæisk side. På den anden side skal vi også fastholde mangfoldigheden. Det med, at vi er forskellige i Europa, men nogle ting, som er det samme, så bør vi selvfølgelig have de samme regler. Og vi kunne udnytte fordelene meget bedre, end vi gør i dag. Det kunne være omkring hospitaler, det kunne være omkring serviceordninger. Mange, mange ting er vi ikke gået til det. Vi ser nu lidt på telefoniområdet, på internet øh, og osv., men vi skal jo meget, meget længere og netop bruge de styrker, vi har ved, at vi er verdens største marked. Burde der ikke være de samme forhold i hele Europa, for eksempel med hensyn til moms, bilafgifter, lønninger og sundhedsvæsen? På mange punkter jo, men der skal også være plads til skal vi sige den nationale egenskab eller mangfoldighed og vi er jo også forskellige. Europa bliver aldrig i USA. USA er et stort homogent marked, kan man sige. I Europa der er vi altså pt. EU 28 forskellige nationaliteter. Vi bliver snart flere. Og styrken i Europa er også den mangfoldighed. Men på mange områder, det er klart, retsområde. man skulle gerne kunne have samme lovgivning, hvis folk bliver skilt, hvis det er et spørgsmål om forældremyndighed med videre, så man ikke kan spekulere i sådan nogle ting og flytte hen over grænserne. Så det kommer ind på, hvad vi taler om. Så på mange områder mere fælles lovgivning, på andre områder fastholder vi den nationale enart. Er det en god eller dårlig idé at der kommer arbejdere fra for eksempel Polen og Bulgarien til Danmark og dermed udfører noget af det arbejde danske statsborgere kunne have udført? Så længe at man bliver aflønnet efter danske overenskomster, så længe at man får den samme løn som danske håndværkere, så er det en god idé. Det er en god idé at få den udveksling i Europa. Og vi skulle helst, hvis økonomien kommer i gear, så skulle der jo gerne være arbejde til os alle sammen. Så det er fornuftigt. Og derfor så kan man jo spørge sig selv om, at nu vi taler om sociale klausuler. Vi taler også om kamp mod social dumping. Flere europæiske lande har gennemført de regler, som også starter på vej til at blive gennemført i Danmark. Så det er klart, at man skal ikke kunne gå ind og arbejde underbetalt fordi at nogle arbejdsgiver spekulerer i en billig arbejdskraft så det skal også reguleres igennem den sociale dimension på det europæiske niveau. Er det en god eller dårlig idé med en europæisk patentdomstol? Og hvorfor? Det er en rigtig god idé. I dag, der skal man søge 28 forskellige kontorer, nemlig nationalt. Hvis vi har en europæisk patentdomstol, så er det jo sådan, at det er den, der afgør, hvordan tingene er. Så det gør det meget, meget nemmere. Det gør det nemmere for den enkelte at kun søge et sted, og det gør det også meget nemmere at få udbredt de her varer, som også vil gavne forbrugerne i sidste ende, og vil også gøre Europa mere konkurrencedygtigt i et globalt perspektiv. Er det ikke snart på tide, at Tyrkiet bliver optaget i EU? Tyrkiet bør naturligvis være medlem af EU. Tyrkiet har jo stået som ansøger siden 1963. Og den måde, vi har behandlet Tyrkiet på, det gør at Turkiet faktisk er ved at få nok af EU. Og det er jo ærgerligt, fordi Tyrkiet kommer til at spille en meget stor rolle, også som brobygger mellem Mellemøsten, Asien på den ene side og Europa på den anden side. Så Tyrkiet skal selvfølgelig fortsat forhandle. Turkiet skal også gennemføre de forskellige EU-kapitler, og så skal Tyrkiet være medlem. Dernæst så har vi naturligvis en masse lande på Balkan. Vi har flere lande i periferien. Vi har de lande, hvor vi har lavet naboskabsaftaler med tidligere republikker i Sovjetunionen, som også står på spring. Så hvornår næste udvidelsesrunde sker, ved jeg ikke. Jeg synes måske også, det er meget klogt, at vi lige venter og får integration i dybden til at fungere. Men jeg er ikke i tvivl om, at der på sigt forestår en større udvidelsesrunde af EU. Hvordan ser du dig selv som europæer? Hvad forener os på tværs af grænser? Og hvordan tror du vores naboer opfatter os? Vi har en fælles historie. Vi har kulturelt mange lighedspunkter. Når jeg rejser rundt i Berlin eller Paris eller Amsterdam, så diskuterer vi stort set det samme som vi gør her i København. Der er en masse netværk blandt unge mennesker. De ser ikke så meget på om de er hollandske eller danske, så der er en utrolig stor samhørighed. Europa fylder også mindre ude i den store verden. Europa, i EU har vi godt 500 millioner mennesker ud af en befolkning på snart 8 milliarder. Vi kommer til at fylde mindre i det store globale rum der er det vigtigt, at vi kan komme ud som europæer. Vi kan hævde de, skal vi sige, fælles værdier, vi har. Menneskerettigheder, demokrati, lighed mellem kønnene. De ting, som jo er universelle, men som vi har kunne praktisere i Europa, er meget, meget vigtige i det 21. århundredes kamp om, hvilke værdier, der skal være afgørende. Så Europa har stadig meget at byde på i den store globale virkelighed. Hvordan oplever du Europa? Hvordan opfatter du stemningen i Europa? Og hvad betragter du som de største kulturelle landvindinger på europæisk plan? Hvis vi kigger historisk på det, så kan vi jo tage lige fra renaissancen til oplysningstiden, til de store folkelige gennembrud med stemmeret til alle, med kvindernes frigørelse, med bøndernes frigørelse, med vi har demokratistater i dag, hvor vi har nogle grundlovssikrede rettigheder rundt omkring i landene. Vi kan rejse frit omkring. Vi har lavet jerntæppet falde. Vi har fjernet grænsebommene, Vi øh, føler os frie. Vi kan komme ud i den store verden. Vi kan komme med alt det, vi har i vores bagage, og så også påvirke verden. Øh, når man rejser rundt i Europa, mangfoldigheden er mangfoldigheden også meget vigtig, når vi kommer til Rumænien eller kommer til Spanien, så oplever vi andre ting, end vi ser her i Danmark. Det er ved at skabe de der hybrider, at vi tager det bedste fra de forskellige kulturer, vil også kunne berige og styrke europæerne i den globale kamp, der kommer til at foregå. Så der er så meget godt at hente fra Europa, men vi er for dårlige til at fokusere på det, vi er for dårlige til at tage det frem, vi taler mere om kriser, vi taler mere om problemer, vi skulle hellere være stolte af at være europæer og se, hvordan vi også har sat vores præg på den store verden. Hvad er din vision for Europa? Og hvordan ser du udformningen af fremtidens Europa? Jeg ser et Europa for mig, hvor at man på trods af forskellige nationaliteter og forskellige kulturer er i stand til at tale med én stemme. Jeg ser et Europa, som påtager sig en mission for at komme ud i den globale verden og prøve på at påvirke med de værdier, som handler om medmenneskelighed, som handler om demokrati, som handler om nogle retsstater som handler om pluralisme, som handler om politiske systemer, hvor der er plads til alle. Det er det, vi skal ud og påvirke med. Det, er det, det gælder i diktaturer i Afrika, det gælder i øh, regimer i Mellemøsten, det gælder hvor som helst i den store verden. Så skal vi stadigvæk turde tage den her kulturkamp og politiske kamp for de værdier, som vi mener er universelle for alle mennesker. Skal du stemme til Europaparlamentet i maj? Og hvorfor? Ja, det skal jeg i hvert fald, fordi jeg synes, det er meget, meget afgørende, at alle stemmer. Det er meget, meget afgørende, at vi er i stand til at sætte et politisk hold, som vil de ting, som jeg også har talt om. Og øh, der er vi nødt til at styrke centrum venstresiden i det europæiske parlament, og selvfølgelig også sørge for et samspil med kommissionen og med ministerrådet, som gør, at vi kan gennemføre en nødvendig lovgivning. En nødvendig lovgivning, som gør, at vi kan få gang i økonomien, vi kan få gang i beskæftigelsen, vi kan få diskuteret værdier, og vi kan være i stand til at igen sige, at Europa har faktisk en stor stemme i den globale verden.